Kom on, boys. Hold. Okay, hvor meget skal jeg spise? 5 chilier. 6 stykker. 6 stykker. Okay, vi lægger mig op. Du kommer til at spide blod i morgen. Og du skal tygge den godt og grundigt, før du sluger. Og du skal have dem i Okay, munden. så skal jeg også have sådan en drikkejoghurt. Nej, du En drikkejoghurt. Fuck okay. Jeg ved ikke, der er 6 eller mindre, så det er bare en i en mundfuld. Jeg tror, vi tager det der. Nej, du skal have den ind i en mundfuld. Ja, vi skal bare se. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Og en halv. 8. Og en halv. Ind i en mundfuld, og Så er du kraftedeme også for meget for pengene, Jeg er hold. klar til at græde. Ja, nu vil du holde mig i hånden. Ej. Jeg lægger en der, hold. du skal tygge, du skal ikke sluge. Film, gutter, I filmer. Kom, tyk. Tyg. Tyk. Tyg den, og du skal have den i munden i 10 minutter. Nej. Nej, så meget snart. Åh ja, han kører stilen. Åh ja. Jeg rakker den i. En til hold. En til portion. En til. Nej. Det er ikke stærke. Det er hovedet. Den her. Den her sidste. Hallo. Sidste hold. Hallo, det er nede med det. Hallo, det er sidste. Kom så, højeste. Den er sidste. Lange kør. Og skal du have lange kør. Lange kør. Lange kør. Lange kør. Lad os se lange kør. Du over mit. Tak, gutter. Følg med. Holm, skal jeg holde den i hovedet? Hvor er det sjovt. Ja, dress in the mouth. Ja, så er der den her. Følg med. Den her, eller hvad? Mere dress på den mund. Ekstra dress for helvede. Så kræfter mig også ekstra dress, der er der 10 chilier. Langkær, han bestiller altid ekstra dress. Lange kær. Lange. Hold, der er mælk i dress. Drik nu dressen. Drik noget dress. Hallo, der er lige blevet... Hold, nu stopper du. Der er lige blevet ryddet op, mand. Er du lange kær? Nej. Hey boys, er det jer, der er langkær? Han er lang. Det er lange kær. Er det jer, der er langkær? Du skylder ham 35 kroner. Boys, der er fest her. Kom on, hold! Ned med den! Du sanger en langekær. Og det var dagens chilismagning i Emils Kebab. Hey gutter, jeg lægger ned på jeres væg på Facebook. Okay? Gør det lige. Ja, selvfølgelig. Sluk den så